Hej, jeg hedder Johannes, og jeg kunne godt tænke mig at vise jer, hvordan man kan bruge AppWriter til at få ordforslag i et skrivestøttende program. Her der virker Word desværre ikke endnu, men til gengæld så virker Google Chrome browseren godt, fordi her der kan du finde det, der hedder Google Drev. Først så skal vi sørge for, at vi er logget ind. Det gør vi ved hjælp af vores Unilogin. Herover så skal vi søge ind på Google Drev. Hvis man ikke allerede har en Gmail, så skal man have oprettet en hos Google. Men hvis man har, så kan man gå direkte til sit drev. Google Drev, det er et sted, hvor man ligesom Word kan finde både Google Docs, det som er Word, Excel, og det her det vil være det samme som PowerPoint. Så vi kan gå ind i det, der hedder Google Docs. Og det smarte ved Google Docs, det er, at AppWriter viser sin bjælke her. Der er oplæsning, der er justering af stemmer og hastighed. Du kan bestemme, om der skal være aktivere ordforslag, den kan læse ord op, og den har også ordforslag og sprog som normalt. Så hvis jeg begynder at skrive, så begynder den at foreslå de ord, jeg gerne vil skrive. Det kan være en stor hjælp, hvis man er lidt i tvivl om, hvordan ordene skal staves. For eksempel så foreslår den, hvis jeg skal skrive så kan jeg se det her. Præstation. Hvis jeg synes, det er træls at læse ordene op, kan jeg slå det fra, og jeg kan også slå ordforslag fra. Der er en masse forskellige ændringer, man kan lave. Det her det er en stor hjælp til at få skrevet, og hjælper med at give dig ordforslag. Men det foregår kun i Google Drev. Ja, det var alt herfra. Tak for det.